Intro. Oh no! Jeg kunne stjæle Santa, han er Okay, du kører en kraft, nu er der ikke noget gang. Noget hvad? Noget gang? Kom nu! Der er ikke noget gang, drenge. I hørte ham. Åh ja. Ej, hey. Ja. Det er kraftedeme holde! Sådan der! Nej, du kan. Okay, jeg slår ned, drenge. Læs. Kom på, Lili. Kom frisk. Jeg skal have en farvesoldat, og den nu. Luk døren op. Eller så går jeg min vej. Hvad så? Hvad så? Hvad så?